Så er vi simpelthen på fiskerestaurant med lokal vin og fisk. Og vi har bestilt noget hvad hedder det? Tanaki. Ja. Og så sådan en lokal rosé her. Det er rigtig lækkert. Yes, thank you. Hvordan kom der? Det ser lækkert ud. Se lige her, hva'? Det smager så godt. Det er fantastisk, ikke? Det er fantastisk. Det er fish and chips, som det skal være, fuldstændig efter bogen. Super frisk fisk. Frisk fisk, det kan man smage. Ja, det er så lækkert. Ja, det er godt. Ja. Smuk morgentur tilbage her i Galaxy. Ja, det er så smukt. Charmerende. Den lokale bager her. Er det ikke bare hyggeligt? Så lige over på den anden side, prøv lige at se her en café, ikke? Simpelthen bare smukt her. Det er sgu da græsk charme, det her. Og så har vi lige byens apotek der. Meget fint. Det er faktisk meget moderne her. Sådan. Og så har vi lige et stykke legetøj for voksen. Rigtig fin maskine. Ja. Smukt. Jeg lige gør sådan her. Det er virkelig hyggeligt. Ja. Det er film, du tager. Og det er Bo. Og Nina. Og Nina. Og vi har fået noget rigtig godt at spise. En fantastisk hyggelig restaurant her, vi har været inde at spise på, med rigtig lokal mad, og folk står faktisk i kø herude. Så har vi valgt at forlade Galaxy. Ikke fordi vi egentlig har lyst til det, men vi skal jo videre. Der er så skønt hernede. Her kunne vi godt have været i 14 dage. Men nu skal vi videre mod Varati. Det er cirka selv 6 sømil før Korintherkanalen. Vi har en tur på 32. Vi har en tur på 32 sømil, ja. Så i morgen der forventer vi at gå igennem Korintherkanalen. Så det er spændende. Det synes vi altså er lidt stort. Smuk morgenstund, som sædvanligt. Der er ikke så koldt mere. Jeg skal lige se her, det er så smukt her. Solen står op her over bjergen. Og vi skal krydse Korinthergolfen her. Og vi har lige lidt forsejl op. Vi havde ikke regnet med at få lidt vind her fra morgenstunden, men lidt har også ret. Så skal det spæde lidt til. Så en god dag i sigte. Vi har et par gode dage. Spændende dage. Spændende dage, ja. Historiske dage for os i hvert fald. Det må vi sige. Og derinde ligger så stedet, vi har forladt her til morgen. Smukt sted derinde bagved. Virkelig dejligt sted at være. Ja. Jamen, man kan jo ikke lave så meget andet bare at hygge her rundt omkring jo. Selv admiralen hygger sammen med Hunsen. Så 4 sømil, så er vi fremme. Og vi glæder os. Vi har bestilt tid i Korintherkanalen i morgen til kl. 11, og vi har betalt online på nettet, så det er lidt spændt på at se, om det lykkes det der. Og vi sejler faktisk sammen med en finsk sejlbåd hernede af. Og de skulle have samme mål som os her i dag. Varashati eller sådan noget hedder det. Lidt svært at udtale. Men
Vi glæder os helt vildt meget til at prøve sig igennem Korinthekanalen. Det gør vi virkelig. Det er kæmpe stort. Skal vi lige ind igennem den her lille indsejling her. Det ser ud som om, der er masser af plads, så det håber vi. Så er vi landet her i Rashati, i sådan en nærmest en spøgelsesmarina. Virkelig smukt bassin med en ringe dybde, men her langs den her mole, ydermolen, der skulle vi altså ligge ret godt. Der ligger lige en enkelt derovre. Besøgende sejlbåd. Og så ligger vi jo her med Pia 4. Prøv lige at se noget vand. Det minder lidt om en svømmebassin, ikke? Det er fantastisk, og vi har haft medstrøm og medvind og stille og rolig vind. Men der er jo ikke... Så er der nogle mennesker, man ikke kan styre hernede, kan jeg se. Så vi håber da, at vi får en nogenlunde fredelig nat. Så må det være. Sådan her. 10 minutter efter vi kom ind her i Rashati, så går vinden fuldstændig amok herude. Og vi ligger her med fortøjninger. Heldigvis når vi ind i lag, det kan vi ikke forestille os. Vinden de lå over 6 meter i dag. Og nu er den oppe på 28-30 knop i vinden. Så hurtigt skete det bare lige i løbet af 10 minutter. Og der er skumtop over det hele herude. Fuldstændig vildt. Det er bare sådan, der er her i Korinthekanalen. Jamen, det er helt vildt det her, mand. Fra ingenting og så til fuld storm her. Her røg op på 32 knop. Så har vi sat ekstra fortøjninger på. Båden den ligger jo 15 grader nærmest. Så der hygger sig ind bag ved læ, mens salten det sprøjter ind over. Vi markerer os bag ved puder og sådan noget. Jamen det er så hele båden den ryster. Det er helt vildt. Nu skal vi lige have en kop kaffe. Og så, vi kalder stormchokolade. Det var noget, vi fandt i Galaxy. Det er en lille dame, som har en butik. Hun laver selv hendes chokolade. Så det er vi lidt spændt på. Det skulle være så lækkert. Så det glæder vi os til. Nej, her er beviset jo. Rashati, tænker jeg, det skal hedde. Og vi ligger dernede bagved. Helt mutters alene. Det er vildt fra at komme fra en helt overfyldt. Ja, fuldstændig totalt pakke af havnen, så det er det her. Ja. Underligt. Godmorgen. Så er vi på vej til Korinthekanalen. Det er stort. Det har vi simpelthen glædet os så meget til. Vi skal igennem sådan et historisk byggeri. Det er kæmpe stort, ja. Og ja, vi har haft, vi er ikke så gode der med et fast tid længere, det har vi vendt os lidt af med. Men nu skal vi være hernede, og vi er lidt tidligere, end vi regner med, at skal være, så vi håber på, at vi kommer lidt hurtigere igen. Ja, det vil være dejligt. Vi skal også finde et sted på den anden side. Lige nøjagtigt, og vi har udsat os nogle steder derovre. Så ved jeg ikke, om jeg snakker om pris på kanalen og komme igennem. Det er selvfølgelig lidt dyrt, men det er ikke noget at gå ved. Det er mega dyrt. Vi skal give 309 euro. 309 euro, ja. Så det er sådan, det er. Vi har synes, det er penge værd i hvert fald. Så, og det er billigt at sejle hernede på den her tid over. Det må man sige. Ja, vi giver 6 euro i nogle havne, og nogle steder ligger vi også helt gratis. Ja. Så det må man sige, det kan vi ikke klage mig over. Nej, og vi lavede også i Same, kan jeg huske, hvor John han var faktisk slap afsted med billigere prisen også på 2 dage, men så tog vi ham så ugen efter, for vi lavede der i 5 dage for en 50, så det var jo billigt. Nå, men det kan vi altid snakke om over en øl jo. Det er altid lidt krig om, ja. Vi håber, vi møder dem igen. Det er jo det. Ja. Nå, mere fra kanalen. Ja. Senere.
Hej hej. Så kan vi se indsejlingen her til Korintherkanalen. Vi ligger og venter på at få tilladelse til at sejle igennem. Det er bare for vildt, der skal der igennem. Hold da op, det er spændende. Det er godt nok et storslået byggeri. Den blev bygget mellem 1881 og 1893. Bliver cirka gennemsejlet af 11.000 sejlbåde om året. Korintherkanalen, den forbinder Korintherbugten med Ægæerhavet på den anden side. Spændende. Det er imponerende byggeri. Man kan godt forstå, at de passer godt på den hernede. Der er sådan en hule ind her. Det kan være lidt halvfarligt, når der sker sådan nogle sammenstyrtninger her en gang imellem. Så fine blomster her på kanten. Smukt. I gang med at lave sådan en sikring hernede ved kanten og hele vejen op ad bjerget. Man kan godt forstå, at det er dyrt at komme igennem og giver meget god mening. Det må virkelig være dyrt at vedligeholde. Hold da op, det er imponerende. Rygtet taler sandt, så skulle man også kunne lave et bungee-jump deroppe fra. Se, vandet er så fin en grøn farve, det har. Skipper, han er noget koncentreret. Det er med at holde tungen lige i munden her. Det ligner noget, der kan falde ned. Betty, hun er meget uimponeret. Se lige her, hvad vi sejler igennem. Wow! Det ser ud som om, der er rimelig liv i vandet herinde. Måske der er lidt fisk. Jamen, det er simpelthen så flot det her. Det er helt vildt. Det var simpelthen pengene værd, det må man sige. Det er fair nok, det koster en god pris at komme her igennem. Der er nogen, der har gjort et fantastisk stykke arbejde, for at det kan lade sig gøre. Der står simpelthen folk op på broen herovre os og vinker til os. Jeg tror, at de fleste de er nok lidt imponeret over det her. Det tror jeg, de er. Det er da godt nok også fint. Vi laver en nyere bro henover her. Det er nok heller ikke bare lige. Er det ikke vildt? Det er simpelthen fantastisk det her. Så på vores egen båd, det er så vildt. Helt fantastisk. Så er vi lige ved at være igennem her på den anden side. Sikke en oplevelse. Det var stort. Fantastisk, der er nogen, der har lavet sådan et stykke arbejde. Det er simpelthen fantastisk. De åbner sådan en hel kanal bare for os. Det er da flot. Det må man sige. Her kunne man så lægge til, og så gå ind og betale. Men vi har betalt over nettet. Det er selvfølgelig nemmere, men det er da nu heller ikke noget problem lige at lægge til her og betale. Det ser det godt nok ud til at være sådan rimelig